hvor det ganske vist farvel til Seychellerne. Det her er den barske historie om, hvordan Kims store eventyr på havet forvandlede sig til en kamp for livet på en båd, der var i havets magt tæt på Somalias kyst. Men det er også en historie om, hvordan en stærk mand og far blev knækket. Jeg tillader mig selv at tænke tanken på et tidspunkt, at det her kommer jeg måske ikke levende fra. Det er september 2022. Kim Johansen fra Nørholm har lige solgt sin virksomhed, Aalborg Stilaser, og er begyndt på det, der skal være hans otium på hans båd, der er 48 fod. Jamen, det skulle have været et eventyr og starten på en jordomsejling, som så ender i et mareridt. Båden har Kim haft dernede siden 2017. Der er vi så på værft. Det er en Bavarian 47 fra 2000 med tre kahytter og en kabys. Køleskab og ovn og mikroovn og komfur heroppe. Indtil videre har han været nede og sejle i den 25 gange. Galapagos skildpadder. Og han er ikke bange for noget. Heller ikke for kystvagten, der tidligere har sejlet efter ham. Når de ser en hvid mand, så ser de penge. Det er det eneste, det går ud på. Jeg var overhovedet ikke bange. Altså, selvom de peger på mig, de sejler ind foran mig og stoppe foran mig. Der sagde jeg til dem på radioen, at jeg tog ikke farten af, at de kunne bare flytte sig. Og de skulle stoppe med deres farlige manøvre. Stop your dangerous manøvre. Kim sendte live på Facebook, mens kystvagten jagtede ham. Og en nervøs datter fulgte med hjemme i Danmark. Og der var vi bekymrede derhjemme, for Vi vidste godt, du var stadig, og vi vidste godt, at du højst sandsynligt gav dig. Kim gav sig først, da kystvagten troede med at skyde mod både ham og båden. I havnen måtte han betale sig fri for et stort beløb. Jordomsejlingen, der betyder, at Kim i dag døjer med at sove om natten, begynder i efteråret 2022. Episoden med kystvagten nogle måneder tidligere har han for længst lagt bag sig. Jamen, planen er, at i september måned, der skal jeg sejle den til Grækenland. Der var havnen, og det er der, den er lagt de sidste 6 år, jeg har haft. Og så skal jeg så op til Sokotra herop, den ø, der tilhører Yemen. Og så skal jeg igennem Adenbugten, og så skal jeg op til Grækenland herop til en ø, der hedder Leros, hvor båden så skulle sættes på værft. Og så er planen, at jeg vil sejle rundt i Middelhavet i et års tid, og så derefter sejle over Atlanten til Karibien, og så tage den vej rundt. Ja, det er jo de to, der skulle være med der. Kim sejler afsted alene, fordi han er ravet uklar med to lokale fra Seychellerne, der skulle have været med som besætning. Men han er ikke bekymret for at skulle sejle afsted alene, for han har gjort det før. Jeg har det vidunderligt. Altså det, nu starter eventyret. Så er det ganske vist. Farvel. Men der går ikke længe, før den første ulykke rammer. Da jeg har sejlet 3,5 døgn, der er midt om natten. Der begynder lige pludselig at blæse voldsomt op, sådan ud af ingenting, det man kalder sådan en thunderstorm. Det kommer bare lige pludselig, så regner det bare i lårfede stråler, som man siger, og så kommer der bare noget vind af en helt anden verden. Og det begynder at lyne og torden omkring mig. Og der blæser mit forsejl i stykker fuldstændig. Revner på kryds og tværs. Inden jeg når at få det ræbet, som det hedder, få det ind. Og da det så bliver lyst, der hejser så mit storsejl op. Det her vil man normalt ikke sejle med, når man er sejler solo. Fordi så skal man ud på dækket og arbejde med det, og det skal man helst undgå, når man er alene på båden. Men det er så tvunget til, så det går jeg ud og binder op og får det hejst op. Og så sejler jeg omkring 3 timer, så kommer det bare ræsende ned. Kim forsøger sig med at binde en tarp op og bruge den som sejl, men det lykkes ikke. Situationen er alvorlig, for han er midt ude i det Indiske Ocean og sejler kun for motor. Næste stop er Sokotra,
der er 5 dage sejlads nordpå. På vejen derop møder han et godsskib. Og det er det første skib, jeg ser i de 4 dage. Og der ved jeg jo, at nu har jeg kun motoren at sejle med, så... Men der kalder han mig så op, som man gør, når man mødes til søs, så langt ude, at så... Vi var jo 4 dage ude fra alting. Hvis nogen skulle ud til os, så ville det tage 4 dage at komme derud. Og der spørger han så om alt er ok. Og der må jeg så fortælle ham, at hvilken situation jeg står i, og diskuterer vi lidt frem og tilbage, hvor han siger, jamen, turen tilbage til Seychellerne vil måske tage 3,5-4 dage, måske 5 dage, fordi det er mod vind og bølger, og fortsætte nordpå vil tage 4 til 5 dage også. Og der siger jeg til ham, at mit valg, det bliver at gå med vind og gå med bølger nordpå for motor. Og det synes han er en fornuftig beslutning. Og så slutter han af med at... Ja, det er svært at sige, men fordi det er her... Alle følelserne, de kommer op i en. Men han slutter af med at sige på engelsk. Held og lykke, min ven. Og må Gud være med dig. Kims uheld fortsætter. Ja, da jeg sejlede for motor i et par dage, der igen om aftenen, der er mørkt, der kan jeg lige pludselig høre, at skruen, der er et eller andet galt. Og jeg kan se, at min fart, den falder. Og da jeg er klar over, at der sidder noget i skruen, og det første, jeg tænker på, det er de her longline-fiskeliner, der ligger og driver rundt derude. Om jeg har fået sådan en i skruen, og... Der er ikke så meget at gøre, fordi der er kun mig på båden, så... Der går jeg ned og finder en dykkermaske og min dykkerhåndlampe og en dolk. Og så binder jeg et reb omkring brystet og binder fast til båden. Og så springer jeg så ned under vandet og tager dolken i munden, så jeg kan holde højre hånd op imod båden, fordi der er omkring 3 meter bølger på det tidspunkt. Og hvorfor er det, du gør det? Jamen det er for ikke at få båden i hovedet, sådan, så jeg kan vippe med den op og ned. Og der kommer jeg så nedenunder og siger, at det er gudskelov en kæmpe klump tank, der sidder i skruen. Og det er forholdsvis hurtigt at rykke væk. Jeg kan tage den på den ene dykning, jeg har, og få det rykket væk. Og da jeg så får gang i motoren igen, der kan jeg høre, at nu kører skruen rundt, og så kører det igen, og så kommer jeg op og sejler lige det her 6 knop igen. Et par dage senere står motoren for alvor af. Gearkassen er i stykker. Han er nu fanget på havet, ikke langt fra Somalias kyst, hvor pirater er kendt for at have. Der er et rimelig grimt vejr der. Der er vi oppe på en bølgehøjde på en 5-6 meter, og der blæser mellem 35-50 knops vind. Det er, for at sige det på godt dansk, noget lort, og det er jeg godt klar over. Når ikke du har noget fremdrift, så er du i vinden og bølgernes magt, og så ligger du og surfer ned ad bølgerne, og båden den drejer og vipper efter vind og strøm og vender på tværs, og vandet det slår ind bag i. Nogle gange tager jeg vand til knæene, og vandet det vælter nedenunder og ned i kabinen også. Er dit liv i fare? Tak.
tanken strejfede mig, men jeg tillod mig ikke at tænke så langt, fordi jeg tænkte, det her, det skal jeg ud af. Det første, jeg gør, det er, at jeg går ned og trykker på min distressknap på min VHF-radio. Således at jeg sender signal ud om, at der er noget galt. Og så tager jeg satellittelefonen, og så ringer jeg hjem til Søværnets operative kommando. Så siger han, du er et sted, du slet ikke skal være. Jeg ligger jo et par 100-230 sømil fra kysten til Somalia. Og i det, de kalder high risk area for pirater. Og der siger jeg så til Martin, om ikke vi skal tage en kop kaffe og et stykke vin og brød en anden dag, og så snakke om det. Og så siger han til mig, at han vil ringe til amerikanerne og høre, om de har noget krigsskib i nærheden, der kunne komme til undsætning. Amerikanerne, de har en ø ude midt i det indiske ocean, og de har hele tiden hangarskib og en masse destroyer og skib, der sejler rundt der. Og de viser ikke, hvor de er henne, men de havde åbenbart et nummer, hvor de kunne ringe til og få at vide, om der var nogen i nærheden. Så er der stille i en halvanden, to timer, så ringer satellittelefonen, og de fortæller mig, at desværre er der ingen krigsskib i nærheden. Jamen, man får jo sådan nogle, hvad skal man sige, lidt dumme tanker, når man sidder derude. Og der fik jeg specielt to, hvor jeg ligesom siger, at hvis jeg nogensinde kommer til at gå ind i Rema i Frejlev igen, så skal jeg huske at smile. Og hvis jeg nogensinde kommer hjem, og få en middag med familien igen, så er jeg nok verdens lykkeligste mand. Og heldigste mand. Mens Kim driver rundt uden at kende sin skæbne, får han en sms fra sin intetanende datter. Han beslutter sig for at ringe hende op via sin satellittelefon. Jamen, jeg fortæller det. Som det er, at det er noget lort, så var. Og jeg ligger og driver. Og så siger jeg til hende, men eller lover hende, at jeg skal nok komme ud af det her med liv i behold. Han fortæller mig, at I skal ikke være bekymret. Og så ved jeg godt, hvad klokken er slået. Hjemme i Danmark er det morgen. Kims datter Nana tager telefonen, og hun er i fuld gang med at få pakket børn og bil, fordi familien står og skal ud af døren. Tankerne kommer faktisk først, da vi sidder i bilen, for jeg flyver lidt rundt og får gjort mine børn klar og er klar til at køre til fødselsdag. Og jeg er faktisk ked af det på vej deroppe i bilen. Ikke sådan tydeligt for børnene, men har vand i øjnene. Og, jamen, jeg gør mig tusind tanker og tænker, hvad nu hvis han ikke kommer hjem? For jeg synes jo, det virker som en umulig situation at sidde i derude, mutters alene. Og jeg ved jo, det er en strækning, hvor der ikke er særlig meget trafik ude. Hvad er det, du er bange for her? Det er, at han drukner. At der ikke er nogen, der når frem til ham i tide. Adskillige timer senere er der igen gang i radioen. Et nærtliggende skib tager kontakt, men skibet er enormt og alt for stort til, at en redningsaktion vil lykkes. De bliver i nærheden af Kim, indtil et olietankskib nærmer sig. Så kalder han mig op og siger, at han har fået kontakt med et olietankskib, der hedder Riviera 2. Og de ændrer kurs og er på vej her hen til mig. Og så går der yderligere, tror jeg, halvanden, to timer, så kan jeg så se dem. Her er tankskibet på vej mod Kim. Sikkerhedskameraet filmer fra broen. Og de kommer nordfra, og så vil de sejle rundt om mig i en stor bue. Og så vil de sænke et net ned i vandet, som jeg så skal hoppe over i. Og så vil de hejse mig op. Nu venter en meget kompliceret redningsaktion, hvor udfaldet kan gå begge veje.
Søredning er utrolig vanskeligt. Og der er så mange ting, som skal falde på plads, og man skal være heldig i forhold til, at tingene går rigtigt. Fordi en ting er, at jeg ligger og driver og kan ikke styre mit skib. Det vil sige, at han skal manøvrere det her store, tunge skib op og lægge sig tæt på mig. Og risikoen er også, at vi støder sammen. Altså, der er mange, mange ting, der kan gå galt. Men en ting var jeg klar over, det var, at hvis jeg røg i vandet, så var der ingen, så var jeg død. Kim forsøger at holde hovedet koldt, mens det store skib nærmer sig. Jeg sidder i hjørnet inde under taget på min egen båd, op på kanten og venter på, at chancen for, at min båd skal komme tæt nok på nettet til, at jeg kan komme over i det. Og for jeg er godt klar over, at jeg får måske kun én chance. Da den chance kommer, der løber jeg bare ud. Kim har pakket sin laptop, penge, ekstra tøj, pas og vigtige papirer i en taske og i en pose. Men redningsaktionen er voldsom, og han mister det. Jeg registrerer slet ikke, at jeg tager på tingene, fordi jeg har så travlt med at få hånd i greb i det her net, fordi det ligger jo i baghovedet af mig, at hvis jeg ryger i vandet, så enten kommer jeg i klemme imellem mit eget skib og deres skib, eller også bliver jeg suget ned under deres skib. Og skulle jeg være heldig at blive skubbet væk af en dønning fra deres skib og ud i det Indiske Ocean, så finder de mig aldrig igen. Jeg bliver jo kastet rundt som sådan en kludedåb. Der er ingen tanker, der går igennem hovedet på mig. Det er ren overlevelse. Alle! Kim kommer temmelig forslået ombord på olieskibet og bliver tilset på skibets hospital. Så mit lår er fuldstændig sort og blå, og min arm er fuldstændig sort og blå og blød og har store sår i panden også. Jeg registrerer ingenting. Jeg registrerer ikke smerte. Jeg registrerer ikke noget som helst. Samtidig bliver det taget kontakt til familien. Først jeg gør det, er faktisk at ringe hjem til min søn, og så beder jeg Michael om at ringe til søværnet og fortælle dem, at de er blevet reddet. Hvad var det for en samtale, du havde med din søn der? Ja, det var meget en følelsesladet. Så. Men de var jo lykkelige over, at nu var situationen over. Jamen, det er jo en lettelse. At det hele gik, som det skulle. Jeg holdt, hvad jeg lovede. Og der modtager et opkald fra min bror. Og han siger ikke hej eller noget. Han siger bare, far reddet. Og der brød jeg simpelthen grædende sammen i bilen og siger til børnene, mor, far er okay, og mor bliver bare lige ked af det, fordi jeg er lettet nu. Der er alle mine redningsfolk. Det var ham, der styrede kranen. Der er maskinmesteren og kaptajn Joey. Og der sidder med blomster, som var blevet sendt ud af Mærsk. Der var så der to kasser kager til besætningen. De sejlede i charter fra Mærsk. Kim var på tankskibet i flere dage og fik et tæt forhold til sine redningsmænd. Kaptajnen, han har skrevet under der. Der gav ham en helt særlig souvenir med hjem. Der er hele besætningen, fra officererne til alle mand på dækket. De var jo lige så glade og blev også nævnt, som man siger, ude på Filippinerne, på deres store nyhedsmedier derude også. Jamen, det er jo et uvurderligt minde. Knap 7 dage efter redningen er Kim igen på dansk jord. I lufthavnen i Aalborg står hele familien klar til at modtage ham.
det er jo helt overvældende. Jeg har altid betragtet min far som en meget stærk mand. Da han bliver reddet, der modtager et opkald fra ham senere også, hvor han fortæller, ligesom, hvad der er sket undervejs. Og der bryder han fuldstændig sammen, og kan jeg godt høre, at det er en knækket mand. Og det samme sker faktisk i lufthavnen. Da han ser os, der bryder han græder sammen. Jeg kan ikke mindes, at jeg har set min far være ked af det før nogensinde, så det rørte mig helt vildt meget. Det er ikke kun i forbindelse med hjemkomsten, at Kim er mere følelsesladet end ellers. Og så ser jeg en mand, som sætter enormt meget pris på livet lige pludselig. Det her med, at livet kan hurtigt forsvinde, ikke? Så der er sket noget. Der er gået flere måneder siden Kims voldsomme oplevelse, men den sidder stadig dybt i ham. Og i en lang periode har han talt med en krisepsykolog flere gange om ugen. Jeg plejer altid at være en hård hund og har været det hele mit liv, men den her situation efter jeg kom hjem, den har jeg lidt svært ved at kapere. Jeg kan ikke sove om natten og snakker med en psykolog, hvor de siger, at det er sådan noget PTSD-lignende, jeg har om natten. Jeg får mareridt, og når det blæser udenfor, så kan jeg mærke det i kroppen. Men det er klart, at man lærer at sætte mere pris på tingene, at man har fået den ekstra chance, ikke også? Mens Kim blev kastet rundt i bølgerne på sin båd, var det tanken om en middag med familien, der gav ham mod til at kæmpe videre. Den middag, den blev holdt allerede lørdagen efter. Og det var vidunderligt. Og i løbet af ugen, der var jeg så over, for jeg lavede selv mad til middagen, og der var jeg over at handle og huske at smile. Kim har stadig skader efter redningsaktionen, og han skal blive ved med at arbejde på sit mentale helbred. Men én ting er sikkert. Han skal på eventyr igen. Jeg ved godt, at han har et ønske om at komme ud og sejle igen, og det synes jeg også, han skal, for man skal op på hesten igen. Ellers så kommer man ikke videre derfra. Han behøver måske ikke at tage derned og sejle rundt igen, men ud og sejle igen, det skal han. Men vi har lige aftalt, at her til at starte på, så tager vi det lige stille og roligt. Spørger du mig, om jeg vil gøre det igen? Ja, det vil jeg måske nok. Altså, hvis ikke man udfordrer sig selv her i livet, så føler jeg heller ikke, man lever.